Udsigten her foran os er måske en af de smukkeste i Danmark, ud over Sejerøbugten, ud over Sjællandsøjet. Nu er der altså ikke udsigten, den her video den handler om. Det er bilen, det er en Seat Ateca. Men jeg kunne forestille mig, at man ville bruge den her bil til at tage ud og kigge på sådan en udsigt der sammen med venner og familie måske, fordi det er en bil, hvor der er masser af plads, så man kan gøre det. Det er ovenikøbet den korte af de tre søstermodeller, de tre helt nye søstermodeller fra Volkswagen-gruppen. Seat Ateca måler bare 4 meter 36 cm i længden, og det er altså 16 cm mindre end den tilsvarende Volkswagen Touran. Alligevel så har man altså masser af plads i kabinen, og ude bag til har man ikke mindre end 510 liter bagagerumsplads, men ikke det rækker for de fleste. Og så kan man jo tage ud og kigge på udsigten, hvis det er det, man vil. Nu skal vi om et øjeblik opleve, hvordan bilen den kører, men jeg skal lige afsløre, at ude i motorrummet ligger der en 1,4 liters TFSI-motor, altså en turbo-benzinmotor, som yder 150 hestekræfter. Den er baseret på den såkaldte Active Cylinder-teknik, som indebærer, at to ud af de fire cylindre bliver slået fra en gang imellem, hvorved man kører ekstra langt på literen. Næsten 19 km på en liter benzin kan man køre med den her bil. Det er jo altså ret godt, fordi det er jo altså sådan en lidt større bil, altså en crossover, der taler om. Der er lidt højere til loftet, den er lidt mere højbenet, og så bruger sådan en bil jo altså traditionelt noget mere brændstof. Men der er en anden ting. Det er en Seat Ateca er 125 kilo lettere end den tilsvarende Touran. Og de 125 kilo, kunne jeg forestille mig, ville gøre den sådan mere spændstig gennem svingene, sådan lidt sjovere, lidt mere viril måske. Oven i købet har man altså med den motor mulighed for at køre fra 0 til 100 km i timen på 8,6 sekunder. Så det er altså en hurtig bil samtidig. Man kan hurtigt komme ud og kigge på den der udsigt, og man kan have det lidt sjovt samtidig. Der er nemlig det ved det, at en Ateca er baseret på MQB-platformen, som er en meget fleksibel platform, Volkswagen har udviklet her for nogle år siden, og som blandt andet også anvendes i Touranen og i søstermodellen til Ategaen, altså Seat Leon. Og det er en god platform. Ikke mindst fordi den er så fleksibel, så man kan tilpasse den en bil, som altså også er lidt mere højbenet, som Ategaen altså er. Og det gør, at fordi bilen også er de 125 kilo lettere end Touranen, så har man formentlig nok den mest virile, den mest spændende, sjove bil af de tre søstre at køre i. Jeg har det i hvert fald fint med denne her. Læg også mærke til, hvor lydløs den er. Materialevalget er rigtig godt. Det er sådan noget blødt materiale, som man har her i kabinen. Seat har altså gennemarbejdet den her bil i en grad, som jeg næsten vil sige, man ikke har gjort tidligere, og Leonen er tæt på. Interiøret ligner også en Leon, sådan er det altså. Men man føler sig godt tilpas i bilen, og den styrer derhen, hvor man gerne vil have den. Det er også blæst lidt i den tid, jeg har haft den til rådighed, og sidevindsfølsomhed, det er altså ikke rigtig noget, man mærker noget til.